Aalborg Universitet er jo for, det er jo vores allesammens universitet, og især også de studerendes universitet. Og derfor er det rigtig vigtigt, at vi også har studerende med i de styrende organer, sådan studerende også er med til at træffe beslutninger omkring, hvordan vi får det bedste universitet. Vi ser jo alle sammen verden fra forskellige steder, og de studerendes perspektiv er jo perspektivet på, hvordan det er at være studerende på Aalborg Universitet. Det lytter vi rigtig meget til. Det er jo grundlæggende for mange af de initiativer, vi laver på ledelsesniveau, at vi gerne vil forbedre Aalborg Universitet som studiested, og derfor er de studerendes viden rigtig vigtig. Du skal stemme, fordi at det er rigtig vigtigt, at du har en repræsentant, der kan tale for dig i de styrende organer, vi har på universitetet. Din stemme er jo med til at afgøre, at den rigtige person sidder rundt omkring bordet og sørger for, at de ting, som er vigtige for dig og for dine medstuderende, kommer med i de beslutninger, vi tager omkring Aalborg Universitet. Så stil op, engager dig, kom med og er med til at gøre Aalborg Universitet til et godt sted at være.